Øh, Nu er jeg jo ikke en særlig stor taler, men jeg har besluttet mig for at holde en tale alligevel. Jeg kan jo desværre ikke være her i aften og i dag og til din konfirmation, og det er jeg rigtig ked af, fordi jeg ville ønske, at jeg kunne have været der og fejre den store dag sammen med dig og de andre. For det første, så håber jeg, at du har haft en super kanon dag derhjemme, og det gik godt i kirken. Og lige nu sidder I sikkert og spiser lækker mad. Konfirmationen, ja, du bliver jo kun konfirmeret én gang i dit liv, så du er bedre om at nyde det. Og du ved jo, at alle dine venner og familien, de er samlet her for kun at fejre dig. Når jeg tænker tilbage på da jeg blev konfirmeret, det er jo 3 år siden. De dage er jo hurtigt. Se, her kan du se et billede fra da vi var små. De dage er godt nok gået hurtigt, og jeg kan fortælle dig, at de kommer til at gå lige så hurtigt for dig. Jeg kan huske, at du holdt den her flotte tale, og vi er alle sammen samlet, og solen skinner, og jeg håber, at den også skinner i dag. Det kan jeg høre, at det var lidt bekymret. Ja, de dage er gået hurtigt. Og de 3 år fortæller dig, at jeg kommer også til at gå hurtigt. Ja, efter konfirmationen, så træder du ind i en helt ny periode af dit liv. Og den skal jeg være en del af. Ja, så træder du ind i en helt ny periode af dit liv. Og det bliver rigtig spændende, og den bliver fyldt med udfordringer. Og du skal bare huske på, altid at tage udfordringer op. Og hvis der er noget, du gerne vil, så skal du bare tage udfordringer op. Og det ved jeg, det er du også rigtig god til. Og så er det bare om at være rigtig optimistisk. Ja. Konfirmation er jo, siger man, det tidspunkt i livet, hvor man går fra barn til voksen. Det skal nu ikke tage helt bogstaveligt, og det sker nu heller ikke fra den ene dag til den anden. Og det skal du også være glad for, og at du stadig er et barn, og det skal du bare nyde. Som du bliver ældre, så vil forventningerne øges, og kritikken vil øges, og der vil formentlig komme noget modgang. Men så er det jo lige der, at vi har hinanden, og vi vil altid stå sammen og hjælpe hinanden, når vi går hårde tider i møde. Og det plejer vi også at være ret gode til. Jeg elsker dig, Jeppe, og jeg savner dig rigtig, rigtig meget. Ha' det godt og have en god konfirmation.